Jeg kører. Goddag, her står jeg med min 2008, hvor jeg har i sidste par år gjort den lidt i stand. Da jeg købte, der var starteren i støtter på den, var der støttebenet knækket, var der et rusten udstødning, som hurtigt gik i stykker. Jeg har forløbet det sidste tid skiftet cylinder, topstykke og stempel på den og stempelring. Jeg har skiftet olie, gearolie og så har jeg også skiftet motorolie på den. Jeg har skiftet luftfilteren herover, og jeg har vasket den rigtig meget. Hvis vi lige kigger en gang, så har jeg også skiftet gearslangen her. Den er ved at gå i stykker. Så har jeg skiftet, taget noget fra en gear på sprint, puttet på, skiftet nye slanger herind og der. Så her i dag, der har vi tilladt os selv at så vaske den her scooter. Den ser meget fin ud. Den er gået lidt over 13.000 på speedometer. Og herover har den fået en nyt racerblæde, så I kan snart komme til at se den damer her. Her kan I se. Den er lidt rød, og så vejer den meget mindre. Den giver ekstra køling til motoren. Men vi skal til op og så tanke på den her scooter. Så se med næste gang, vi udsender denne video. Tot af.